Hej folkens, det er Thomas fra E-gruppe. Jeg skal vise jer, hvordan man kommer i gang med E-gruppe. Jeg er logget ind på startsiden med det login, jeg har fået på mail, da jeg har prøvet at oprette en E-gruppe på vores hjemmeside. Det første vi skal, det er, at vi skal have oprettet virksomheden med de grupper og medarbejdere, som er i. Gå ned og klik på opsætning. Herinde, der ligger admin. Det er den allerførste person, vi logger på med systemet. Vi skal have lavet nogle afdelinger. I det her tilfælde har vi bare lige en enkelt afdeling. Den hedder Café Manual. Og det er navnet på min café. Hvis vi har flere caféer, så opretter vi dem bare herinde. Vi skal have puttet nogle arbejdsgrupper ind i den manual. Vi har en tjener. De får en rød farve. Jeg skal bruge nogle kokke. De bliver grønne. Og nogle opvaskere. De får en gul farve. Nu har jeg oprettet mine 3 grupper. Min tjener, kokke og opvasker, som arbejder i Café Manual. Så skal vi have oprettet nogle medarbejdere. Klik på opret, så vælger vi øverst, hvad er det, vi vil oprette. Min tjener i det her tilfælde. Som personalnummer kan vi selv finde på nogle personalnummer, eller vi kan tage lønnummerne fra jeres lønsystem. Jeg starter bare ved nummer 1000. Mobilnummer. For at kunne bruge SMS-funktionen i systemet, så er det vigtigt at få oprettet mobilnummerne. Jeg bruger de X'er. E-mail. Den e-mail du opretter her, enten en hotmail eller en gmail eller din arbejdsmail, det er der du får notifikationer fra E-gruppe, hvis der er noget i systemet, du skal tage dig af. Jeg vælger at gå den her karakter til en administrator. Hans brugernavn er 1000, som er lønnummer, og jeg siger hans kodeord. Sådan der. Jeg går ned og siger gem. Den anbefaler så, at vi tilføjer e-mail og mobilnummer. Vi siger tak til det. Brugeren er oprettet. Når jeg har oprettet brugeren, så låser jeg den her række af faneblade op. I det første felt har vi mulighed for at ændre de her disponible 1-10. Jeg har allerede ændret noget til tøj, mobil, så vi kan sige, at ham her, han har fået tjenertøj, han har fået en mobil. Så de andre felter hernede, det kan være, om man har adgang til en alarm, eller om man har adgang til forskellige nøgler. Det kan vi oprette herinde. Grunden til, at vi gør det, det er, at den dag personen stopper, så vil vi gerne have udleveret de ting her igen. Under grupper og kompetencer, der kan jeg se, at den person, vi har oprettet her, han er primært tjener på Café Manual, men vi vil også kunne bruge ham i køkkenet, så jeg tilføjer ham kokkeafdelingen. Sådan. Tilbage, og vi siger gem ændringerne. Ændringerne er gemt. For at gå videre med næste medarbejder, kan jeg enten sige gem og luk, oprette en ny, eller jeg kan trykke på rød, gå op og sige, at vi skal bruge en tjener mere. Personalnummer 1001. Og så opretter vi stamdata for igen. Gå ned og sige gem og ryd og oprette den næste. Sådan gør vi for alt personale i hele butikken. Når det er gjort, så kan vi gå videre til vagtplanlægning. Hej hej.